Den 18. maj vil Dirch Passer være fyldt 80 år. I den anledning bliver der lavet en mindeforestilling på Nørrebro Teater her i København på søndag. John Martinus er en af dem, der er med i forestillingen, og som er sådan en slags koordinator på arrangementet. Og den dame, der sidder ved siden af, er Bente Askjær, som var Dirch Passers daværende kæreste. Faktisk har fået ideen til det her, ikke også, Bente Askjær? Det er fuldstændig rigtigt. Hvad er grunden til? Nu er det er hvor mange år siden? Det er, skal jeg prøve at regne, 25 år siden Dirch Passer døde. Ja. Føler han så meget i din bevidsthed stadigvæk, at du tænker, at det her, det skal gøres? Det gør han jo, ja. Når du ringede, jeg forstår, du ringede til John Martinus og sagde, om ikke vi skulle lave det her. Hvad tænkte du, altså, når du gør det, hvilke tanker går gennem dit hoved? Jamen, jeg har tænkt på det før. Og det er en tanke, som jeg så har haft igennem de sidste 1,5 år, at vi måtte gøre et eller andet nu. Jeg synes, han fortjener det. Ja. Jeg kan ikke lade være med at spørge, fordi nu skal vi nok snart snakke om Dirch Passer, men jeg kan bare tænke, jeg ved, at du er gift igen, og du har et nyt liv og så videre. Som sagt, der har gået en del år. Det der med, at hvordan kan det være, vil jeg hellere spørge, at Dirch stadigvæk er en så væsentlig del af din bevidsthed? Jeg mødte ham, da jeg var 16 år, og blev kærester med ham, da jeg var 18, og vi var sammen i 6 år. Så det er alligevel 8 år. Så de betyder selvfølgelig noget. Ja. Ja. Og man kan også sige, at det er 8, det er altså temmelig afgørende år i ens tilværelse, ikke? Hvor man er så ung. Ja. John Martinus, hvordan kendte du Dirch? Jamen, jeg mødte jo Dirch første gang i 1975, da Holstebro-hallens daværende direktør Hans Trillingsgaard spurgte, om jeg ville medvirke i årets Holstebro-revy, sammen med blandt andre Dirch Passer. Og jeg tænkte jo med det samme, du godeste. Spille revy sammen med Dirch Passer, hvordan skal det dog gå? Men altså, det viste sig jo hurtigt, at han var det mest blufærdige og hjælpsomme menneske, man kan forestille sig. Ja. På scenen var han jo som en tyfon med orkanagtig styrke. Og publikum vondede sig af latter, og Dirch han svedte som et vandfald. Men uden for scenen, der var han nærmest det mest stilfærdige og tilbagetrukne menneske. Ja. Ja. Det er sjovt, men det hører man meget tit, det der. Når man hører om Dirch, så hører man om det der med blufærdigheden. Ja. Det er næsten altid det, der går igen. Samtidig med, at han jo var, for de unge, som ikke har oplevet den tid, så kan man sige, at han var jo en megastjerne, som man slet ikke, jeg tror slet ikke, man kender det i dag, vel? Altså Nej, han er jo nærmest blevet kult også i dag, ikke? Jo. Mange unge. Men på den tid også, hvor han levede, der var han, altså, man kan ikke rigtig, nej. Ja. Men den der berømmelse, hvordan forvaltede han den, eller hvordan taklede han, hvordan var han, når han var sammen med jer? Jamen, han var nærmest, altså, det jeg husker, Dirch og jeg delte garderobe oppe i Holstebro. Og der var jo nogle gange 4, 35, 40 graders varme, ikke? For det var jo meget hed sommer, både 75 og 76. Men det, jeg husker mest om Dirch, det var, at når han sad ude i garderoben, så sad han bare med et frottéhåndklæde og duppede sig, fordi vandet havlede jo af ham. Og meget stille, og det han mest glædede sig til, det var at komme hjem i sommerhuset sammen med Bente. I skulle hjem og spille Olsen, ikke? Altså det er sådan et kortspil, det elskede han jo. Han var jo helt almindelig nede på jorden og slappede af, når han ikke var på scenen. Men når han så var der, så stod taget jo og blafrede, ikke? Altså troede med at falde af, ikke? 800 mennesker hver aften. Ja, men han trak jo altid fuld hus. Altid. Apropos det, det der pres, som han levede under, Bente Askjær, som var det der med, at folk havde så store forventninger til ham og sådan noget. Hvordan forvaltede han egentlig? Det er sådan privat, sådan som du kender ham? Jamen, han lavede op. Altså, han brugte dagen til at lade op til om aftenen. Ja. Det vil sige, at han stod tidligt op om morgenen, og meget ofte tog vi ud og spillede tennis. Og gik hjem og fik en sund frokost, fordi det var jo det, jeg kørte meget på, ikke? Og så sov han til middag i nogle timer. Og så gik han i sauna og i kolde og varme bade, og ordet gennemgik de tekster, som han nu skulle. Og ellers så læste han masser af jokes på alle mulige sprog og oversatte dem og tænkte, dem kan jeg nok bruge en gang. Ja. Var han sikker på sig selv? Altså var han sikker på sig selv som kunstner? Nej, overhovedet ikke. Nej. Han betvivlede sin egen styrke. Han ville hele tiden gøre det bedre. For sin egen skyld, men i særdeleshed for publikums skyld. Han synes, de havde fortjent det, fordi nu havde de jo betalt penge for at skulle ind og se ham, så ville han også være god. Det er meget sjovt, fordi altså, når man tænker på, hvilken position han havde, at han så
ikke havde større sikkerhed selv for, eller også var det netop på grund af positionen, at han følte, at han hele tiden var nødt til at levere noget ekstra? Jamen, han var ydmyg over for sit publikum, fordi at når de nu havde gjort sig den ulejlighed at bestille billetter og tage noget pænt tøj på og skulle i teater, så forlangte han af sig selv, at han skulle være på toppen. Ja. Når I gik ud i det offentlige, jeg husker, jeg engang så jeg dig og Dirch i slutningen af 70'erne op på en planteskole, hvor jeg tilfældigvis var selv. Og der bemærkede jeg, at det var ligesom han var totalt lukket inde i sig selv. Altså sådan, det var ligesom sådan et panser, sådan, han var helt utilnærmelig. Var det noget sådan, havde han det svært med at gå ud sådan? Jamen i det øjeblik, han trådte ud af sin hoveddør, så blev han jo bemærket af folk og kommenteret til eller og bag ryggen. Ja. Altså, lige så snart han trådte ud af en hoveddør, så var han på. Ja. Og det er jo på 24 timer i døgnet faktisk. Det er hårdt, ikke? Og så prøver man nok på lige sådan at lave en grænse for, hvor meget der må trænge ind. Ja, det er det også til. Hvad kan man opleve den forestilling her, John Martinus? Ja, man kan jo opleve klip med alle de mennesker, som har spillet sammen med Dirch på en storskærm. Og så egen Ole Steffensen, han får sit eget sofahjørne. Hvor man kan sidde og snakke med nogle af de kunstnere, som har... efter de har været på skærmen, og nogen kommer også ind og giver et nummer. Og de medvirkende, jeg har skrevet dem op, for jeg er bange for at jamen, så løb dem hurtigt igennem. Ja, det er Lisbeth Dahl, Daimi, Gita Nørby, som læser aftens prolog. Sonja Oppenhagen, Finn Nielsen, Harald Nielsen, som taler om Dirch og hans fodboldstid. Niels Olsen, Claus Pag, Per Pallesen, Uffe Pilgaard og Henning Sprogøe og Thomas Pacola Andersens orkester. Og ja, Ole. Optræder de med Dirch-numre, eller optræder de med andre numre? Altså, Henning Sprogøe og Niels Olsen laver et Dirch Passer-potpourri, hvor de blandt andet synger, der kommer altid en sporvogn og en dige til, i de originale sporvognskostymer fra dengang. Ja. Og så ser man så klip på storskærmen, og så for eksempel med Ulf og Dirch, og så kommer Ulf ind, og så går han i sofahjørnet. Og Ulf kendte ham jo også rigtig godt. Ja, det tør man nok sige. Ja, og vi viser selvfølgelig også den berømte scene, hvor Dirch får Ulf til at bryde sammen med grin. I Cirkusrevyen? Hvor de danser rundt sammen. Det er en meget, meget sød scene, faktisk. Ja, det er det. Nå, men ved I hvad, vi kan ikke snakke mere, fordi så... Jamen, jeg skal lige ind for, så skal det være rigtig hurtigt. Overskuddet tilfælder. Nå ja. Revymuseet. Okay, så det er faktisk totalt sådan lidt, ja. Så er der ikke nogen, der sådan sidder og tjener på det her? Overhovedet ikke, tværtimod. Alle optræder vederlagsfrit. Ja. God fornøjelse med det, og tusind tak, fordi I ville komme begge to. Tak. Tak. Den 18. maj ville Dirch Passer være fyldt 80 år. Det blev i går markeret med en hyldesforestilling i Nørrebros Teater, hvor 600 publikummer var mødt op. Jeg er gået backstage her på Nørrebros Teater, hvor man i aften hylder komikeren Dirch Passer, som vil have fyldt 80 år den 18. maj. Og det skal selvfølgelig fejres. Hvor lang tid har det taget at lave det arrangement? Det har taget et halvt år. Det tager et halvt år, ikke? Fordi der er jo så mange komponenter, der skal passe sammen. Der er jo altså dels, skal man jo have spurgt alle de medvirkende. Og ideen var jo at finde nogen, som havde spillet sammen med Dirch, ikke? Og så vise nogle klip på storskærmen med de mennesker, han spillede sammen med dengang. For eksempel Gita Nørby. Og så, når hun har været på skærmen, så kommer hun Gita ind og læser aftens prolog. Det synes jeg er jo et flot skub. Hvad betød han for dig? Hvad betyder Dirch Passer for os alle sammen? Ja. Han er et stykke Danmark, som er uvurderligt. Han er uforglemmelig. Han er et geni. Mm. Så det er dejligt, det fejres i dag? Ja, det er dejligt. Det er en dejlig aften. Hvad er det for et venskab, din far og Dirch havde? Det var meget dybt. Det var jo længere inde end et kammeratskab. Det var en afhængighed. Det var en storbror og lillebror. Mm. Når Dirch havde skidt, så ringede han efter min far og sagde, kom ind og snak med mig. Det var ikke så meget omvendt, fordi den rolle havde Dirch ikke over for min far. Men de var så tætte og afhængige, fordi de mødte hinanden allerede i starten af, før Dirchs karriere startede. Ikke? Og det var ligesom det, der gjorde, at far følte sig knyttet til ham. Og så synes han var så sårbar og så åben, så han kunne næsten ikke give slip på ham. Og
forfærdeligt, at han døde, men han havde jo et eller andet sted kunne mærke, at det gik galt, min far, dengang. Det er jo lang tid siden, han døde, så hvordan kan det være, at sådan en forestilling som i aften kan blive udsolgt på 2 dage? Fordi Dirch jo var et fantastisk menneske, og fordi han er eviggyldig. Det så vi jo forleden, da vi så Baronessen fra Bentintank. Der så man jo, hvor stor en skuespiller han var. Der viste han nemlig præcis, hvor stor en skuespiller han var. Hvor han spillede en alvorlig rolle. Faktisk, han var morsom, men også en alvorlig rolle. Og forelsket i sig Nørby og spillede den så smukt i bund. En stor skuespiller var han. Også til de alvorlige roller. Hvad husker du om allerbedst for? Jamen, jeg vil sige, at Dirch var sådan et menneske, der altid skabte sådan en god stemning omkring sig. Jeg har aldrig hørt nogen sige noget ondt om Dirch, og jeg har heller aldrig hørt ham sige noget ondt om andre. Jeg havde lavet en sketch med ham i Cirkusrevyen, hvor jeg var en læge, der skulle undersøge ham, fordi dengang de russiske piger i olympiaden, dem havde man mistanke om, de var mænd, halvdelen af dem. Så skulle de gennemgå en kønstest. Og der spillede Dirch sådan en stor russisk kuglestøderske med sådan nogle store bryster. Og hende skulle jeg så prøve på at undersøge. Og det var svært at komme tæt på hende, fordi hun sippede hele tiden, hver gang jeg ville røre ved de der bryster. Og så måtte jeg jo stå og sippe med. Ikke? Og så var der en dag, hvor sippetåret ramte hans paryk, så den røg af. Og så blev der jo helt stille i Cirkusrevyen. Det skulle ikke ske, det der. Altså, nej. Og så gik han hen, samlede parykken op og satte den på igen, og så sagde han, og jeg, der troede, jeg havde klæbehjerne. Den gik hjem. Han var hurtig. Han var meget hurtig, ja. Hvordan var han at arbejde sammen med? Han var fantastisk. Han var meget morsom og meget inspirerende. Var det svært at lade være med at grine nogle gange, eller? Det var meget, meget svært. Han gjorde også alt, hvad han kunne for at få os til at grine. Så det bliver en lattermild aften? Det tror jeg bestemt, det gør. Det kan ikke blive andet. Tak til Dirch og alle de andre.